hvad laver du? Er du ved at stille hundemad? Hå? Du tager ikke hundemad selv, gør du det? Kan det? Det må du da ikke. Hå? Må du gerne det? Du stiller ikke hundemad, vel? Det gør du ikke. Hvad så? Hvad laver du så? Du blev syg nu. Ja. Og blev træt nu? Okay.